For flere år siden, på en kold julenat, blev en lille pige på en trappe forladt. En sørgelig aften, I kan tro, der blev grædt. Historien er skamsand, det er ikke noget pjat. Men hun blev fundet på denne kolde og grå julenat. Det kan ske, at nisser ikke får nissebørn. Det kan føles som nogen lukker en dør. Og det vi ved, er at nissefamilien her var nogen af dem, som hverken kunne få en eller flere. De ved, ventede på at storken kom. Der kom aldrig en baby, som man kunne holde for. Og nu står vi her, sip, tap, sup, foran familiens dør. Hvad må vi sige, når vi banker på? Baby skal Ind og have mad, i lemmer den kolde så bliver hun glad. er historien om nissefamilien. Se, skat, en lille pige, og hun dør da, hvis hun bliver hævet i sneen. Så må vi da hellere tage os af hende. Kan vi det? Hun kan da ikke bare blive liggende her. Jamen goddag her, fru Krømmel. Hvad nu det? En lille nisse? Hun er en lille menneskepige. En menneskepige? Det kan vi ikke have her. De må I straks aflevere tilbage. Må vi ikke godt beholde hende? Det vil betyde så meget. Vi skal nok sørge for, at hun bliver opdraget som, var hun vores egen lille nisse. Nu vel, men sker der noget ballade, må I straks sende hende væk. Det går ikke, at et menneske ødelægger vores skønne by Girlanderup.
ind i vores nisseby. Nu er hun her for en chance på ny. Vi tager os i jagt hver dag hun er her. En må være nok, vi vil så nødig af flere. Hun er en pige, en menneskepige. Kommer fra det store menneskeri. En pige, når du er her på trods. Hun ikke ligefrem ligner en af os. Nu må vi se, hvad denne menneskepige kan. Vi ved jo ikke, om hun er kvinde eller mand. Spiser hun risengrød, eller er det kød? Er hun denne bukkeland, jeg råber vores død? Ja, hvem ved? Hun er en pige, en menneskepige. Kommer fra det store menneskeri. En pige, der nu er her på trods. Hun ikke ligefrem ligner. Hun ikke ligefrem ligner. Hun ikke ligefrem ligner en af os. Kom nu, vi kommer for sent. Vi skal nok nå det. Bjellerne har jo allerede ringet. Vi kommer bare helt sikkert for sent. Rolig nu, Fnuk. De ringer 5 minutter før timen starter, for at indikere, at nu skal eleverne begynde at finde deres klasser. Det er så spændende. Første dag på universitetet. Og det må bare ikke gå galt. Så, Fluk. Du er da helt op at køre. Har du fået kakao her til morgen? 2 kopper med ekstra sukker og godt med flødeskum. Ja, det forklarer jo en hel del. Kom her, min skat. Er du klar? Så klar, som man kan blive, tror jeg nok. Det skal nok gå strålende. Du er en dygtig og flittig elev. Men hvad hvis jeg nu ikke passer ind? Selvfølgelig gør du da også det. Desuden, så har du Fnuk og Nuller med dig. De skal nok hjælpe dig og passe på dig, ikke? Jo, klart, fru Krømmel, klart. Men nu har vi altså heller ikke tid til at stå og småsnakke mere. Kom I 2. Det bliver magisk og eventyrligt. Endelig skal vi i gang igen. Er det ligefrem noget, du har glædet dig til? Du kender mig, Nuller. Jeg går ikke en dag uden at lave lektier. Derfor kan lange ferier føles uendelige. Husk nu på, Nuller. Hvis man er dygtig og flittig, ja, så er der jo en chance for, at man bliver årets nisse. Hvilket uden tvivl er en titel, der er værd at gå efter. Okay, weirdo, kom så. Julia, kom. Prøv nu at nyde det lidt, min egen. Det skal jeg nok, mor. Og husk at hilse frøken Gråskæg, hvis det stadig er hende, der underviser i magi og besværgelser. For hende havde jeg selv, da jeg var en ganske ung nisse på universitetet. Festlig skabning. Så skynd dig nu ind, så du ikke kommer for sent til din første time. Ja, det kan være, lige kan nå at indhente de andre. Vi ses, mor. Og hvad med mig? Ses, far. Elsker jer. Hvor sentimentalt. Klinke, vi kommer på det helt forkerte tidspunkt. Dr. Kogle, hvor anstrengende at træffe dig. Kan kun sige, fornøjelsen er gengældt, men hvis jeg må spørge, hvad bringer jeg til Nisseuniversitetet? Vi har lige sendt Julia afsted til sin første time. Hvad? Jeres lille menneskepige på Nisseuniversitetet, som mister stedet jo først sin glans. Må jeg minde om, at det er vores datter, du taler om. Datter! Klinke, min egen. Skynd dig nu til timer og vis alle, hvor dygtig og talentfuld du er. Selvfølgelig, mor. Det skal jeg nok. Herre og fru Krømmel, nisserne, der tog et menneskebarn til sig. Hun kommer ikke til at bestå sin eksamen på Nisseuniversitetet. Julia var en af de bedste i sin klasse i Nisseskolen. Ha! Nisseskolen! Det at gå på Nisseuniversitetet kræver lidt mere end at læse julesalmer og pakke julegaver ind. På Nisseuniversitetet lærer du magi og ride på rensdyr. Du lærer at være en rigtig nisse. Det er lidt svært, hvis man er et menneske. Tror I ikke? Nu er det jo heldigvis ikke dig, som definerer, hvordan man er en god nisse. Men nu må du have undskyldt. Vi skal videre. Hun klarer den ikke. Det kan I sagtens regne med. Men så var det jo godt, hun var gå i nisseskolen. Kan hun jo altid blive julegave indpakker. Men det ligger jo også til familien. Ha! Nissefjolser! Goddag, Dr. Kogle. Gumle, hvad bringer dig ind til byen? Hvad skal du nu have fat i til de 3 afskyelige madammer? Med al respekt, så tror jeg ikke, min gørmål vedkommer dig. Det
Det er sandelig behageligt i vejret i dag. Behageligt. Vi haster os mod julen, og det er varmere end nogensinde før. Igen i år får vi ikke en hvid jul, og det er der nogle af os, der ærger os over. Du kan tro, jeg synes, det er en skam. Men nu har vi alligevel ikke fået nogen hvid jul. Altså, det er meget rart, at vi ikke får nogen sharpet jul. Ja, det kan der måske være noget om. På gensyn, Dr. Kohle. Ja, nu får vi jo se. Det er ikke meget, man tager til jer ud fra skoven af. Lys på lys. Jeg har simpelthen så meget. Nej, ja, Var det spændende? Ja, det du ikke. Må jeg bede om lidt ro? Så vær sød og tige stille, vel ikke nok? Ja. Tak. Så alle sammen, så vær nu venlig og tige stille. Så, men hav, Julia. Menneskepigen, som ind hos nisserne. Ej, vel? Var det ikke hende, der blev efterladt på en trappe? Skal vi gå i klasse med et menneskebarn? Hvad kan hun? Hey, lad hende være i fred. Hvad med, at du blander dig udenom? Anyways, du er der menneskepige. Mit navn er Finke. Og jeg hedder Klinke. Og du hedder? Lad være med at svare dem, Julia. De ved udmærket godt, hvad du hedder. Hele byen ved, hvad du hedder. De vil bare gerne føle sig ovenpå. Siger du, din gimpe? Det var sjovt, tak. Ja, ikke? Hvis de sidste vil være så venlige at tie stille. Undskyld, frøken Gråskæg. Som jeg ser det, er det vist ikke dig, lille Julia, som bør undskylde. Ej, det er klart. Hvem må der så blive refereret til? Lad os bare se, hvordan hun kommer til at klare sig i magi og besværgelser. Nu skal der jo mere til end at være magisk for at blive en god og dygtig nisse. Nissen der har en hold i vejret. Ja, og du hedder? Mit navn er Fluk, frøken Gråskæg. Nu vel. Og hvad siger denne Fluk så? At være en dygtig nisse handler til dels om at mestre magi og besværgelser, men derudover også om at være venlig, høflig og ikke mindst elske julen. Jeg kan ikke helt se, hvorfor du skulle række hånden op og fortælle os det. Nå, undskyld. Jeg troede bare, man skulle komme med det rigtige svar. En stræberelev. Det tør siges. Men hun mener det godt. Og du er? Navnet er Nulaja, men mine venner kalder mig Nuller. Ja, det er du da selvfølgelig også velkommen til. Så kan jeg jo eventuelt kalde dig for frøken Gråskæg. Så er det et passende navn. Nu er vi vist også færdige med præsentationsrunden. I kan lære hinanden at kende i jeres pause. I timerne skal der arbejdes med flid og tæft kommer I længst som nisser. Jeg har haft både jeres forældre og bedsteforældre, og et stamtræ lyver sjældent, så der skal noget til at imponere mig. Jeg har alle deres nissestave med, og alle har skaffet første bind af en magisk besværgelse. Vær venlig at tage jeres stav og bog frem. Er det ikke spændende? Tænk, at vi skal have bøgerne frem allerede på første dag. Ja, og så får vi garanteret os lektier for. Skønt! Nå, op på side 212. Lys for lys. Øj! Hvad sker der for den der oldnordiske skrift? Det er da totalt ulæseligt. Oldnordisk? Må jeg være fri? Det er gammelnisseriansk, et anerkendt ældre sprog. Med det fremmaner man den reneste magi og de bedste besværgelser. Den første besværgelse kan få jer til at lyse et rum op, og den hedder Ignato Solarium. Sving din stav rundt og ned. Ordene i lære. Besværgelser er der mange af, og de er svære. Den første skaber lys i et rum for en stund. Og tving din stav med det rette greb i en cirkelrund. Se på mig, tro det eller ej, se hvad jeg viser dig. Ignato Solarium, så kan du oplyse et rum. Se blot på mig, det er ikke svært, du skal nok få det der. Kom så unge nisser, så er det jeres tur. Jeg er klar til at prøve. Tvinger min stav rundt og ned, men jeg ser intet ske.
jeg vil så gerne trylle lidt, så jeg må blive ved. Hold dog op, lad mig prøve. Kan jeg lyse rummet op og vise den rette vej, så vil alle se op til mig og synes jeg er sej. Se på mig, tro det eller ej, og se hvad jeg viser dig. NATO Solarium, så kan vi oplyse et rum. Se blot på os, det er ikke svært, vi skal nok få det lært. NATO Solarium, så kan vi oplyse et rum. Se blot på os, det er ikke svært, vi skal nok få det lært. Så hold da helt op. Nu nåede jeg vist ikke det sidste vers. Nå, det må være nok for i dag. Husk at øve jer til i morgen. På forsvarligt vis. Nej, pigebørn, hvad laver du? Hvad i alverden sker der, Sup? Det er Julia. Hun er ved at sætte ild til hele universitetet. Nej, dog, det var det, vi frygtede. Det ender galt, jeg sagde det jo. Gumle! Hvorfor kalder du på Gumle? Hvad kan han gøre? Tror I, hun bliver smidt ud? Allerede på første dag? Det er den store grøntgryde, der ikke fortalt noget om. Det er ikke grydens skyld. Gryden har altid været god til at fortælle om ting, der omhandler Julia på forhånd. Ja, hvordan skulle vi ellers have fundet hende og reddet hendes liv for flere år siden? Hvad, Sip? Jo, men det kan jo være, at den gryde, den ikke fortæller alt hele tiden. Holder den noget hemmeligt? Hallo! Holder du noget hemmeligt, Gryde? Nu rappler det helt. Gamle blikspand. Taler du til mig? Til dig? Nej. I to. Vi må bevare roen. Alle sammen. Gumle, kom så! Jamen, hvad er det, Gumle skal? Ja, han skal da hente Julia. Jeg er lige her. Julia! Min pige. Jeg så, hvad der skete i den magiske gryde. Stakkels barn. Hvordan kunne det gå så galt, barn? Hvad er det, I står sådan og råber for? Gumle, ikke noget. Gå du bare igen. Jamen, det var jo helt fantastisk. Hvad var det, der var fantastisk? Ja, Sip. Det tror jeg nu egentlig også, vi andre har lidt svært ved at se. Jamen, det er jo Julia. Hun har udøvet sin allerførste magi. Sip har ret. Der er måske i virkeligheden noget magisk over vores lille menneskebarn. Jeg ved nu ikke, om jeg vil kalde det magisk. Ja, vel var det så, mit barn. Du er på helt rette vej. Inden du har set dig om, så er du lige så meget nisse som alle dine nye klassekammerater. Sip, Sup. Jeg tror lige, vi skal fortælle vores lille pige lidt om livet. Det er en fantastisk idé. Så skal du se, Julia, så skal du sætte dig godt til rette. Ej, mit barn, du må aldrig glemme, at du er noget helt særligt. Også selvom du tit skal vise, hvad du er værd. Menneskepiger, du er noget særligt. Du kan få magien frem inde i os alle. Menneskepiger, de ved ikke, hvad du kan. Du er skabt til at blive her i nissernes land. Du er juliden selv, du spreder glæde på din vej. Du er bedre end brun kartofler.
fineste i verden er nyfaldende flugt fra himlen. Ja, de er godt mod en dårlig dag, onde væsener og dårlig mave. Du er vores nyfaldende sne. Det må være en metafor. Kan det være, du er mit barn? Nissepiger, bliver du nok aldrig mindre. Men nu skal du vise, at du rummer mere. Nissepiger, stop. Kan du måske? Hvordan skal du vise alle andre, at du vil Du er godheden selv, du spreder glæde på din vej. Du er bedre end nogle kartofler, sovs og flæskesteg. Din uskyld, den er hvid og ren som sne. Gå ud og vis dem, at du er der. Du menneskepige, smuk som solens skær. Du er skabt lykke, som en juleaften vil være. Så kom så og skynd dig op til det magiske rum, og så skal du bede om forladelse. Ja, vi ved, hvad du kan, og skal du ikke bevise noget overfor. Gå ud og redde dagen. Men hvad hvis det går galt? Jamen Julia, det går ikke galt. Se nu lidt positivt på tingene. Du er skabt af lykke, som en juleaften er. Kom så! Din uskyld, den er hvid og ren som sne. Gå ud og vis dem, at du er der. Du menneskepige, smuk som solens skær. Du er skabt af lykke. Du er skabt af lykke, som en juleaften i snevejr. Du er skabt. Ja, tak. Må jeg gerne bede om lidt ro, tak. Det er jo umuligt at høre sig selv snakke i denne larm. For ikke at snakke om, hvor svært det er at koncentrere sig i denne varme. Nisolaus, jeg bliver altså nødt til at spørge dig, hvis ikke længere man kan pakke blomster og gaver i cellofan. Hvad i julen skal man så pakke blomster og gaver i? Ja, nu er det jo ikke, hvad gaven er pakket ind i, der tæller, men det som er inde i den. Man havde samme ligegyldige holdning til papsugerør, og se hvor det har bragt os. Til læskende drikke, der smager af pap og sekundlim. Men tænk engang på alle de stakkels dyr, som vi kan redde fra plastikdøden i verdenshavene. Ja, det er det også værd at tage med. Det havde været meget bedre at tænke retursystem, især i ulandene. Altså, jeg bliver nødt til at sige, Ja, tak. Lidt ro igen, tak. Det lader ikke til, at vi i denne omgang bliver enige om brugen af cellofan bør afskaffes i forbindelse med julen. Derfor vil jeg gøre som i et hvert andet velfungerende demokrati, hvor der er uenigheder. Jeg vil bare tage en beslutning ud fra, hvad jeg selv synes. Derfor er brugen af cellofan stadig ikke på tale under juleshoppingen. Som ordstyrer var henstillet til, vi kommer videre i dagens program. Diktatør, fik du noteret det hele? Alt er noteret. Brugen af cellofan er en fortsat god idé. Perfekt. Amoria, vil du? Ja, så gerne. Vi har 2 punkter tilbage på dagsordenen. Derudover bør vi jo i tale sætte de stigende temperaturer, vi oplever her for tiden. Der er ganske unormalt på denne tid af året. Det ene punkt er sat på påskekarner. Du skulle meget gerne være... der. Ja, en kort opsummering af punkter, tak. Jo, altså. Min bekymring ligger i, at nu har man jo vedtaget at sløjfe Store Bededag, og i den forbindelse er man begyndt at tænke i at afskaffe påskedagene, og så give overskud til velgørenhed. Hvor smukt eftertænksomt. Det er virkelig næste kærlighed. Men skulle det ske, vil jeg jo blive arbejdsløs. Hvad skal der så ske med mig? Hvad for en slags velgørenhed? Jeg har hørt en påskelilje sladder om, at det måske bliver kræftens bekæmpelse. Har de ikke allerede et tv-program? Nej da, det er Hjerteforeningen. Hjerteforeningen er på til Charlie. Det er slet ikke så stort. Det er vist planen, at det skal skifte lidt år efter år. Og sådan hvis vi fjerner det. Ja, tak. Lidt ro igen. Den næste tager fra sig på nytårsaften.
Eller valentinsdag. Gisp. Nu er valentinsdag, men som sådan heller ikke et sted, man kan spare, da det ikke er en helligdag. Men den kunne blive det. Ja, vi skal videre. Påskekaren. Vi tager stilling til et problem senere hen, når man finder ud af, om man agter at rydde hele det erhverv, bare sådan hen over natten. Det er så vidt jeg er rent og sket før, så muligheden kan forekomme. Jamen, så lad os komme videre i dagsordenen. Diktatur. Alt noteret. Amoria. Så er vi nået til sidste punkt før eventuelt. Punktet er indsat af en ude for rådet, nemlig Dr. Kogle. Hun står udenfor og venter. Jamen, Dr. Kogle! Kom indenfor, Dr. Kogle! Er der ikke nogen, der sidder og henter Dr. Kogle? Hvorfor er det altid mig? Fordi du er så god til det. Ja, jeg kan sagtens høre jer. Jeg faldt lige over en vældig spændende artikel i Girlandrup Nyt. Dagens nyt. Fortæl. Jo, dagens nyhed går fint i spænd med mit ønske. Jeg så gerne min skønne datter Klinke blev kåret som årets nisse. Hun er den klogeste og flittigste i sin klasse. Jamen, har Nisseværelsitetet ikke lige først til dag i dag? Jo, men derfor mener jeg ikke, det er sekund for tidligt at indstille hende som årets nisse. Nu går hun jo i klasse med nogle ret dygtige og flittige nisser. Og så selvfølgelig Julia, som jeg med tiden har fået store forhåbninger til, på trods af, at hun er et menneskebarn. Er der nogen, som kunne tage lidt med kakao? Måske en kleine? Det er helt friskbagt. Nej, ellers tak. Vi klarer os. Nej. Okay. Så hvor kom vi fra? Jeg har ellers lige pisket flødeskum. Det er helt frisk. Jeg tror gerne, jeg vil fylde mine op. Frisk flødeskum. Den fikser jeg. Den kommer straks. Skal det være med skumfiduser? Med tak. Ja, tak. Skal det være med stiksok, røde striber, grønne striber? Røde tak. Ja, tak. Jeg er straks tilbage, tak. Så hvor kom vi fra? Jo. For den hellige juleand. Jeg har taget et friskbagt honninghjerte med til dig. Lækkert. Hvad med den der chokolade, du? Er I så færdige? Så er det ud! Ja, tak. Hvor kom vi fra? Amoria, har du i referat, hvor langt vi er? Jeg kigger lige her hos Diktaturia. Vi har talt om, at vi har store forhåbninger til menneskebarnet Julia. Julia! Hende, apropos dagens nyhed, så står der jo en elev har fulgt et helt klasselokale af til dagens undervisning i magi og besværgelser. Men der står jo også, at man ikke kunne forvente andet, når man giver et menneskepige lov til at udøve magi. Menneskepige? Nej dog. Det er stakkels pigebarn. Det måtte jo ske en dag. Lige frem for det hele lokalet af. Vi havde en klar forventning om, at hvis hun skulle være her hos nisserne, så skulle hun opføre sig pænt. Men hun er mere en trussel for vores samfund, som tydeligvis ikke kan mestre magi. Hvis det skal gå så galt, at hun futter hele Nisseværelsitetet af. Et magisk råd med meget magt har ofte ting at skulle have sagt, når ting er slemme eller grimme. Vi gav pigen chancen for at vise, hun var værdig til at blive. At blive nisse. Nu tager hun konsekvensen af hendes handling. Nu det er hendes sag at finde ud af, hvad hun vil gøre. Vores job forsvarer vores by. Følg reglerne, eller vi må ty til beslutninger, præcis som denne. Vi har denne passende straf til denne kriminelle handling. Vi troede menneskebarnet kunne gennemgå en forvandling, men vi tog fejl. Nu må hun forlade vores by og aldrig mere returnere. Godt, så er det altså besluttet. Pigen må forlade vores by Girlandrup. Jeg skal bare lige forstå det helt korrekt. Amoria, vil du forklare den gode Dr. Kogle, hvad rådet hermed har besluttet? Jeg kan næsten ikke få lov mine læber. Det magiske råd har hermed besluttet sig for, at menneskepigen straks må forlade Girlandrup, da vi mener, hun er til fare for vores lille by. Vi må straks give forældre besked. Det var en forkert beslutning, vi tog for mange år siden.
Menneske hører så ikke til her. Nej, det kan ikke passe. Hun er en pige, en menneskepige, som nu skal tilbage til sit menneskerige. En pige, vi hjemsender på trods. Hun næsten kom til at blive en af os. Kan det være sandt det her? Eller er det bare en drøm? Smider de mig virkelig ud fra mit kære barndomshjem? Det som jeg har frygtet mest står nu og banker på min dør. Panikken pumper rundt i min krop. Skal det virkelig det her? Jeg må tage en hurtig beslutning, inden de finder mig. Jeg ville kæmpe, hvis jeg turde, men det gør jeg ikke. Jeg må forsvinde uden at sige det. Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Jeg pakker mine ting og er klar, drager ud til et sted langt væk herfra. Ikke tid til et sidste farvel. Minderne gemmer jeg i hjertet, til jeg finder fred. Jeg drager ud på nye eventyr. Min tid den er kommet, og nu stikker jeg af. Måske kan jeg finde en vej til at vise, hvad jeg er værd ude på mit færd. De skal alle se, at selvom at jeg kun er en menneskepige, er der magi nok i mig til at blive en rigtig nisse. Jeg skal bare vise mit værd. Det er med mægtig ærgelse, at vi må meddele, at rådet har hermed besluttet at bortvise Julia fra Kjærlanderup. Bortvis? Kære mor og far. Det kan I da ikke, bare sådan uden videre. Ifølge den aftale, vi lavede for år tilbage, var hun kun velkommen her i byen, hvis hun kunne opføre sig pænt og ikke være til fare for de øvrige beboere. Jeg har overhørt Nisserådets beslutning om at bortvise mig. Jeg har derfor taget sted på egen hånd, inden de smider mig ud. Men det kan vel ske for enhver, at man kaster en besværgelse forkert. Jeg går ud og beviser, at jeg er værdig til at være nisse. Og håber, at det er nok til, at jeg en dag kan vende tilbage. Det gør mig ondt. Jeg elsker jer, Julia. Så nu det er altså, nu det er nu. Vi har ikke et ord fortrudt. Mine stakkels forældre græder tårer nu, hvor jeg ikke er her mere. Jeg pakker mine ting og er klar, drager ud til et sted langt væk herfra. Ikke tid til et sidste farvel. Minderne gemmer jeg i hjertet, til jeg finder fred. Jeg drager ud på nye eventyr. Min tid den er kommet, og nu stikker jeg af. Måske kan jeg finde en vej til at vise, hvad jeg er værd ude på mit færd. De skal alle se, at selvom at jeg kun er en menneskepige, er der magi nok i mig til at blive en rigtig nisse. Jeg skal bare vise mit værd. Sip, sap, sup, det er forfærdeligt. Ja, vi ved det. Sip har kommet grisetær i gryden, og gelatinen har gjort, at billedet er frosset. Så det er altså svært at følge med.
Ja, men jeg troede, at der skulle grisetær i. Jeg sagde hønsetær. De er fedt fattige. Fedt fattige, min bar. Det er altså ikke så vigtigt lige nu. Hvad har I på hjertet? Julia er væk. Væk? Hun er bare stukket af. Ja, det var straks værre. I må jo gøre noget. Os? Ja, kan I ikke bare trylle hende tilbage eller noget? Ganske vist er vi dygtige, lille Ulver, men så dygtige er vi altså heller ikke. Men hvad gør vi så? Ja, nogen må jo gå ud og lede efter hende. Ja, stærkt. Siger I til, når jeg har fundet hende? Ikke så hurtigt, unge nisse. Det her er vist mere en opgave for jer. 5? Ja, I har kendt hende hele livet. Jeg kommer så afsted med jer. Hvor vil du have, vi skal starte? Jamen, følg jeres mavefornemmelse. Så er jeg afsted med sig. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal håndtere det her. Kom så, din pebernød. Mørkt herude, munden jeg finder vej. Hvis jeg siger de rette ord, viser staven mig vej. Ja, det er mørkt herude, munden jeg finder vej. Hvis jeg siger de rette ord, viser staven mig vej. Ja, det er mørkt herude, munden jeg finder vej. Hvis jeg siger de rette ord, viser staven mig vej. For det er mørkt herude, munden jeg finder vej. Hvis jeg siger de rette ord, viser staven mig vej. Ignito Solarium! Drager ud på nye eventyr. Min tid, den er kommet, og nu stikker jeg af. Måske kan jeg finde en vej til at vise, hvad jeg er værd ude på mit færd. I skal alle se, at selvom at jeg kun er en menneskepige, er der magi nok i mig til at blive en rigtig nisse. Jeg skal bare vise mit værd. Julia! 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 Vi finder hende aldrig. Altså, hvad laver I? Vi leder efter Julia. Seriøst. Her i Galanderup. Hun er der over alle bjerge nu. Ja, og hun er sikkert allerede kommet tilbage til menneskeverdenen. Hold op. Det kan hun da ikke allerede være nået. Nej, måske ikke, men det finder I jo nok aldrig ud af. Vi skal nok finde hende, men I aner jo ikke engang, hvor I skal lede. Vi kunne give dem et hint. Ved I noget? Skal vi? Altså... Hjælp os. Hjælp os med at finde hende. Intet at tabe, men at vinde. Og Julia havde gjort det samme for dig. Hvad Julia gør, det kommer ikke mig. Men hør nu, hvad hvis hun er i far? Sig det ikke, hun skal nok klare det. Vi kan ikke hjælpe jer desværre. Men hvis hun er i knibe, og du redder hende, vil du komme tilbage som en god veninde, og alle vil anerkende dit mod. For at du forstod, at det ikke var godt at smide hende ud. Ej, jeg ved altså ikke helt, hvad får vi overhovedet ud af det? Mærk efter en gang, føles det rigtigt. Kan vi bare stå og se til, at imens Julia er tvunget til noget, hun ikke vil. Vi ved godt, hun ikke er din kop te, men det er det for sent at skifte sti. Så hjælp os en gang, sig de
rette ord. Ryd op med fortiden og din mor. Vis dig som noget særligt, for sød og rar og ærlig. Lykke har et simpelt forme, 3 ting du skal følge. Fyld dit hjerte og bliv glad. Fyld din mave og bliv tilfreds. Fyld dit liv, så det giver mening. Glæde, tilfredshed og mening. Så kan alle blive lykkelige. Vil du ikke gerne mærke den lille ros af et liv på toppen i sus og dus? Du må ikke behandle folk, når du kvæser en flue. Det er tæt på jul, ja, der må ikke gå i tur. For nu det er nu, vi nisser, vi skal tage det rette træk. Der er ingen julegaver til dem, som er fræk. Hjælp os at åbne en fælles dør. Vi får Julias bag, så alt bliver som før. Vis dig som noget særligt, vær sød og rar og ærlig. Lykke har en simpel formel, med 3 ting du skal følge. Fyld dit hjerte og bliv glad. Fyld din mave og bliv tilfreds. Fyld dit liv, så det giver mening. Glæde, tilfredshed og mening. Så kan alle blive lykkelige. Godt, så går vi med jer, men det er en farlig vej at gå. I skal følge med os, det må I forstå. Vi går til kravlenisserne. Vi ved sikkert, hvor Julia er. Højt fra deres træ ser de alt, hvad der sker. Julia, vi redder dig. Nu kan intet stå i vejen. Vi er 4 nisser på jagt efter vores menneskeliv. Vi får dig tilbage til vores nisseri. Kom så, jeg ved godt, hvor kravlenissernes træ er. Nej, dog, stakkels Svend. Vigil, hvad skete der dog? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg var ude og lede efter bær i skovbunden. Og lige pludselig, ud af ingenting, kommer der en kæmpe ildkugle lige imod mig. Det må være knæk. Knæk? Det kan ikke være knæk. Det må det ikke være knæk. Selvfølgelig er det knæk. Nej, selvfølgelig kan det da ikke være knæk. Han skal bruge os levende i fin stand. Han elsker ellers ild og varme, så det kunne sagtens være ham, der har sat fod i dig. Gaia, kan du kende den vittelse, Vigil? Stakkels Vigil. Men er det virkelig så slemt? Ja, det er faktisk meget slemt. Stakkels. Tror du taber håret? Hvad? Så, Gaia, nu ikke så dramatisk. Selvfølgelig taber du ikke håret, Vigil. I hvert fald ikke det hele. Hent isterningerne! Jeg er der. Jeg har fundet en skræknisse. Jeg så en prøve at sætte ild til Vigil. Jeg er altså ikke en nisse. Hvad er du så? Jeg er en... Det er hende. Hun satte ind til mig. Det er jeg overbevist om. Jeg vidste det. Isterningerne. Jeg er altså virkelig ked af. Det var ikke min mening. Jeg brugte bare Ignatus solarium-besværgelsen, for at jeg kunne se noget, for det var så mørkt derude. Så. Det lyder faktisk ret sandsynligt. Men havde du slet ikke set lille Vigil her? Nej, det havde jeg altså ikke. På æresord. Skal vi stadig have lidt isterninger på hende? Nej, det går. Jeg tror bare, det vil være spild af is. Men hvorfor vil I hælde is på mig? Jo, ser du. Det er godt til at holde skræknisser væk. Skræknisser? Ja. Ubehagelige væsener. Hvis du spørger os. Meget ubehagelige. Meget ubehagelige. De hjælper den onde knæk med at få fat i os. Få fat i jer? Hvad mener I? Ser du, vi havenisser. Yndige små væsener. Men knækkerfornøden kan indfange os og forstene os. Og derefter sælger os til menneskene som havepynt. Det var dog forfærdeligt. Ja, det er faktisk meget forfærdeligt. Lige så forfærdeligt som at tabe håret. Hvad? Men hvorfor lige jer? Fordi vi desværre ikke er særlig magiske. Andre nisser kan bruge magi og besværgelser. Det kan vi ikke. Vi kommer desværre fra en afart af nisser, som ikke kan bruge magi. Derfor er vi ret let at få fat på.
Men vi har fundet ud af, at Knæk og hans kumpaner er særligt sensitive over for kolde ting, som f.eks. is og sne. Men alle de steder, Knæk kommer, sørger han for at skrue godt op for varmen. Enten sætter han ild til ting, eller også så bruger han sin kemisk fremstillede gas, som får vanddampen i luften til at blive varmere. Og derfor bliver det sværere og sværere at opbevare isen, så vi bliver derfor nok nødt til at finde et nyt gemmested snart. Du mener et andet hjem, Lotte? Ja, desværre. Så det er måske derfor, det er begyndt at blive så varmt i vejret. Men nu hvor du er her, kan du måske hjælpe os? Hjælpe jer? Med hvad? Jo, ser du, vi har en gammel bog, hvor der står om besværgelse. Den kan hjælpe os med at kunne opbevare vores is. Eller det tror vi i hvert fald. Besværgelsen hedder Polarius snifnugium. Polarius snifnugium? Ja! Nej, hun kan den allerede! Nej, det tror jeg altså lidt mere, end hvad jeg har lært. Ej, det skal du nok klare. Gaia, kan du ikke lige hente bogen til vores lille ven her? Hvad er det nu, du hedder? Julia. Så Julia kan lære bevægelserne til besværgelsen. Endelig, vi har fundet os en, der kan hjælpe os. Her er bogen. Nu skal vi bare finde den. Nå, det er her, I gemmer jer. Det er Knæk! Nej! I må da ikke stikke af fra gode gamle onkel Knæk. Kom tilbage. Move! Kom tilbage. Nej, vent. Vil I ikke nok? Nå, de er væk. Nå! Hvem er du? Mit navn er Julia. Ja, nu vel. Navmer! Kom her. Udulige tuber. Til tjeneste deres nederdrægtighed. Så det er altså her, at havenisserne holder til. Han er hyggeligt. Undskyld, hvem er I? Men det ved du da godt, gør du ikke? Nej. Hun ved ikke, hvem jeg er. Hun har ingen anelse om, hvem hun taler med. Man drukner da også i nyheder på newsfeed nu om dagen. Ja. Tag hende med. Hun er et pragteksemplar. Vi skal nok få en fin statuette ud af hende. Hvad, skal vi ikke bare få det overstået med det samme? Det er klart, at I må bære på hende, når hun ikke kæmper imod. Lige nu kan I gøre, hvad der passer jer. Jeg kommer nok aldrig tilbage til Girlanderup alligevel. Girlanderup, siger du? Ja. Kommer du fra Girlanderup? Ja, det gør jeg, men de smidte mig ud, fordi jeg ikke er en rigtig nisse. Hvis bare, at jeg kunne vise, at jeg er værdig til at bo der, men jeg ved ikke, hvordan. Min fine nye ven, jeg ved præcis, hvad du kan gøre for at komme tilbage til Girlanderup. Kom med mig. Ej, jeg ved nu ikke helt. Jo, kom med. Jeg ved præcis, hvad du skal gøre. Men havenisserne, de siger... Du vil da ikke lade dig påvirke af, hvad sådan en sølle lille havebums fortæller. Nej. Kom med mig, så skal du se magi. ansvarlige her, måske vi kan hjælpe jer. Vi kravler, vi søger, vi finder svar. For skoven her er det bedste vi har. Vi kravler op i træets top, for der er fred ret og smukt heroppe. Vi kravler op og vi kravler rundt. At kravle det er meget sundt. Hvad kan vi hjælpe med? Vi leder efter ikke dig. Dig der, træd frem. Mig? Ja, dig. Hvad vil I her? Vi leder efter en menneske. En menneskepige. Er det noget, I samler på? Samler på? Har I set en menneske? Tys. Vent nu lige. Det hænder. Vi
tænkte på, om I måske kunne se en op for toppen af. Det kunne da godt være. Jeg sidder og kravler op og kigger jer omkring. Vi lover, vi går, hvis I ser ingenting. I kender skoven og dens hemmelighed. Vi bliver her, så vi ikke falder ned. En menneskepige i nissernes rige på en af skovens mange stier. Det kræver blik, det må I forstå, som kun besiddes af ganske få. Vi kravler op i træets top, for der er fred og ret og smukt heroppe. Vi kravler op, og vi kravler rundt. At kravle, det er meget sundt. Man kan se hele verden fra dette smukke sted. En skueplads uden lige, hvor kunsten varer ved. Gid vi aldrig må forlade vores grønne spot. Dette er vores hjem, her hvor der er smukt og flot. Hvad? Kan du se noget? Nej, ikke lige umiddelbart. Jamen, hvad kan du se? Det er blevet så tåget. Nogle går og sætter ild rundt omkring. Det skaber en masse røgslør. Nej, hvad i hele verden gør vi så? Ja, hvad tænker du, vi gør nu? Mit bedste bud er, at I opsøger skræknisserne. De har overtaget det meste af området. Jeg har en grum mistanke om, at det er dem, der går og sætter ild rundt omkring. Hvis jeres menneskepige har fundet nogen, er det helt sikkert dem. Tusind tak. Ingen årsag. Men skal du ikke ned? Nej, jeg ved ikke helt. Har jeg så ret heroppe? Skynd jer ud og find skræknisserne. Og husk altid, at kravle, det er meget sundt. Ja, som vi alle ved, så er vi samlet her i dag, fordi vi ikke alene mangler en menneskepige, som vi kan smide ud. Ja, fordi hun selv har valgt at gå. Men så mangler vi også 4 andre unge nisser. Hvor kan de være? Det bedste bud vil nok være, at de er gået efter Julia. Og hvad skulle deres motiv for det dog være? Det kunne være, at de var gode venner. Med en menneskepige? Eller også er det bare en ny trend, der er ved at opstå hos de unge, at forsvinde. Hvad med, at vi spørger nisserne omkring denne gruppe utilpassede unge? Herr Krømmel, hvad kunne et motiv være for, at nisserne er fulgt efter Julia? Julias bedste venner er Fnuk og Nuller. De er helt sikkert gået efter hende, fordi de bekymrer sig om hende. Ja, og så kan det være, at hun er så blevet venner med de 2 andre, og de er derfor også gået med. De går trods alt på universitetet sammen. Det tvivler jeg meget på. Nu er det jo ikke sikkert, at din datter er lige så ubehøvlet som du, Dr. Kogle. Hvad mener de med det? Det er da ikke min datter, der har brændt universitetet ned. Vores datter har bestemt ikke brændt universitetet ned. Nu synes jeg, vi skal komme videre, og ikke diskutere personlige forhold. Ja. Frøken Gråskæg, hvad er deres observationer? Jeg tror altså, at rigtig meget bunder i en misforståelse. Den unge Julia har hverken brændt universitetet ned, sat ild til klassen eller en klassekammerat. Hun har kastet en besværgelse og sat ild til en bog. Det er meget normalt, når de unge nisser skal kaste magi for første gang. Men nu var det jo ikke en nisse. Muligt, du mener det, men Julias tekniske færdigheder inden for magi og besværgelser er enestående. Hun er faktisk bedre end de fleste andre nisser på hendes årgang. Umuligt. Teknisk set besidder cirka 5% af mennesker lige så meget, hvis ikke mere magisk sans som nisser. Så ud af de 5% er det kun cirka 0,001% af dem, der nogensinde fundet, at de faktisk besidder evnen. PC kan spore til Julia, en fyr ved navn Jesus, og så en sige, som i hvert fald nissens rige ikke er bekendt med nu. Så det er udelukkende baseret på statistikker. Sig mig lige en gang, at universitetet ikke var ned. Det vil være synd at sige. Det så lige så flot og vigtigt, som det gjorde i går. Jamen, Dr. Kogle, hvordan har du tænkt dig at forklare det ud af den her?
Nu er det jo ikke alt, hvad medierne skriver, der er retvisende. Ej, undskyld, nu må jeg så afbryde. Vi skal have fundet de unger, og lige nu er de langt over Girlanderups grænser. Og der er farligt derude. Gumle, hvad er status ud for heksen af? Heksen er begyndt at snakke om, at skræknisserne er ved at kæmpe sig op i fødekæden. Skræknisserne, det forklarer den stigende temperatur, vi har haft. De garanterer ved at brænde hele skoven ned. Hvad foreslår du, vi gør? Heksen har problemer med grøden, så den ikke har været brugbar her på det sidste. Men vi er ret sikre på, at den stadig kan give os en indikation på, hvor de 5 man befinder sig. Ja. Det kunne virke. Få det sat i værk, Gumle. Så må vi bare håbe på det bedste, og de alle kommer hjem i god behold. Alle 4. Alle 5! Julia skal tilbage til, hvor hun hører til. Det er det juleforladt sted, hvor skræknisser holder til. De gør præcis, hvad vi føler for og vil. Her har vi magi på flaske i sin reneste form. Pas på. Den her gør dig sulten, den her gør dig søvnig. Og den her får tiden til at gå i stå. Til at leve, hvor folk gør det nye land, har vi ikke en nisse, men en troldmand. Han sørger for, det hele sker i et væk. Det er ham, vores mægtige knæ. Hvad er det her for et sted? Det her er mit hjem. Og centrum for skræknæsser. Her er godt nok varmt. Det er sådan, vi har det bedst. Det er en kemisk fremstillet varme. Så derfor det endnu ikke er begyndt at sne i år. Du er ikke så dum igen. Det er rigtigt. Og det kommer aldrig til at sne igen. Men sneen er da en eventyrlig gave. Den kan vi da ikke leve uden. Tror du, nisserne i Girlanderup har det på samme måde? Alle elsker sne. Måske kunne jeg få det til at sne igen. Måske ja. Måske lad os se en gang. Rottetids, nej. Kattelever, nope. Ah! Her. Se min ven. Den elixir er det, du mangler. Hvorfor det? Hvad kan den? Smid den i den store gryde. Udenfor Girlanderup. Hvorfor? Hvad gør den? Elixiren gør, at du kan blive nisse. Er det sikkert? Du vil vel ikke forspille chancen? Vil du vel? Jeg gør det. Det er sådan, det skal lyde, pige. Kom nu! Afsted til Girlanderups Altså, for det elixier det overhovedet til at sne. Og nu har vi arbejdet så hårdt på at få temperaturen til at stige, så vi også skal være. Så kan du ikke bare give hende selvfølgelig var den elixir det ikke til at sne. Nej, Nivmer, der siger ligesom sig selv. Hold dog op. Du troede det selv. Det gør det overhovedet ikke. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg tror ikke så meget. Du er Stop det! Så er det nok! Vi har ikke tid til jeres dumme diskussioner. Inden længe kaster den lille naive pige elixiren i heksenes gryde. Og så vil alle de nisser, der går og ønsker en glædelig jul, blive forstenet til havenisser. Og skræknisserne vil fremover blive de nye beboere i Girlanderup. Det lyder ikke helt tosset. Og vi bliver rige. Vi bliver stinkende rige. Vi kommer til at sælge vores nye farverige havenisser i hele verdenen. Jeg er genial! Ja, det må man da sige. Den har du virkelig også brygget længe på. Så, gå ud og bede Agnes om at gøre skræknisserne klar. Vi flytter snart til noget mere komfortabelt.
får jeg endelig den respekt, som jeg fortjener. Nu får jeg pigen til at gøre mig til herre her. Tænk en naiv og tåbelig pige baner vejen for mit kongerige, som jeg ser for mig her. Og de nisser, der er tilbage, ved min magt få at smage. Vent og se. Nu starter den nye tid. Nu skal vi alle se, at jeg har pladsen her. Jeg vil ikke fejle mere. Jeg har kæmpet nok til trods. Nu skal jeg helt til tops. Nu viser jeg nok, hvad jeg er værd. Her kommer den nye tid. Ja, tiden, den er min. Jeg takker for, at jeg nu ender her. For nu er der ingen vej tilbage. Hverken gang den nye tid. Kom så i dognelus. Vis mig, hvad I dur til. Nu er det snart vores tid til at brillere. Kom så. Frem, parer. Frem, spark, til siden, parer, til siden, slå. Frem, parer, frem, spark, til siden, parer, til siden, slå. Nu er det med ud, parer, til at føre mig frem. Nu får jeg chancen for at blive kommandant. Knæk skal se, hvilken soldat jeg er. Nu sørger jeg for en sejr her. Undskyld, vi kommer med fred. Muligt. Hvad vil I? Ser du, vi leder efter en menneskepige her. Lige her ved I overhovedet, hvem vi er. Ja, skrækkeligt, så tak, vi kender til jer. Og vi ved, I kender området her. Har I set pigen? Nej, det har vi ikke. Hun er cirka så høj. Hun er virkelig køn, og det magiske råd har slukket hendes drøm. Nu går hun alene og mangler en ven. Vi kommer for at bringe hende hjem. Jeg ved ikke, hvem I er, men I kommer for sent. Hvad? Fortæl os straks, hvad der er hen. Men jeg skylder jer intet, min ven. Jeg skal bare smide elixiren her i gryden der. Og så ser vi, hvad der sker. For jeg endelig lov til at komme tilbage. Til at komme tilbage hertil. Nu viser jeg dem. Nu viser jeg dem. Nu viser jeg dem, hvad jeg vil. Julia! Gumle? Er du kommet tilbage? Nej, hvor godt. Sip som suppe her, eller Ikke nu, Gumle. Jeg skal lige ordne noget først. Hvad skal du ordne? Du er ikke smidt noget krydder med det? Men jeg bliver nødt til at bevise mit værd. Men jeg tror virkelig ikke, at det er den rigtige måde at gøre det på. Men Gumle. Nu starter den nye tid. Nu skal de alle se, at jeg har pladsen her. Jeg vil ikke fejle mere. Jeg har kæmpet nok til trods. Nu skal jeg helt
til tops, viser jeg nok, hvad jeg er værd. Jeg er nok nødt til at skuffe jer med, at jeres lille menneskepige har valgt at tjene knæk. Du er fuld af løgn, er du? Er du nu så sikker på det? Ja, hun ville da aldrig gøre noget, der kunne skade Girlanderup. Naive små nisser. Det var ikke længe før det Girlanderup, I kender, slet ikke eksisterer længere. Starter den nye, starter den nye, starter den nye tid. Nu starter den nye tid. Nu skal vi alle se, at jeg har pladsen her. Jeg vil ikke fejle mere. Jeg har kæmpet nok til trods. Nu skal jeg helt til tops. Nu viser jeg nok, hvad jeg er værd. Her kommer den nye tid. Ja, tiden den er min. Jeg takker for, at jeg nu ender her. For nu der ingen vej tilbage. Mærk engang den nye tid. Nej, nej Julia, nej, nej. Hvad har jeg gjort? Det føles ikke særlig rart. Ha! Nu tøjer tronen i en alderhulens fart. Som al magi er forsvundet fra det selv. Og mine skrækkelser, hver en skal med. Blev jeg narret af ham, den onde knæk. Girlanderup er mit, nu hvor alle de er væk. Har jeg nu vist mit værd, og slutter det her. Nu har jeg vist dem, hvem knæk han virkelig er. Og de blev navn, de blev slidt af menneskepigen. Ser vi kun, vi er os tre, og et herskergrisk væsen, som er et fag. Vores familie og venner har de gjort til sten, og de sulter os til vi er skin og ben. Vi kan ikke stille op mere for det eneste liv. Vi ser det er her, for de har bundet os på fod og hånd. Sig mig, hvor de gjorde af deres juleånd. Se disse lænker, de strammer om vores hænder. Svage alligevel, så ved vi ikke, hvor det ender. Går vi rundt i røg og rus, det er ikke særlig sundt. Smerten gør os svage, og vi kan ikke finde rundt. Nu kan vi kun komme os tilbage til vores eventyrlige liv, hvor lykken den var over os, og hvor ingen skulle slås. Vores smukke hjem, hvor
kalder ham for fyrste og for knæk. Han har lavet en kontrakt i blod eller blæk. Han vil sælge ud af nissernes rige. Nu hvor han har fordrevet vores menneskepige. Nu ejer han Girlande, råber vores skov. Han tager til, han skammer sig, men han er ikke flov, far. Vi har ikke længere noget tilbage, andet end vores husle sidste dag. Se disse lænker, de strammer om vores hænder. Svage er livet, så ved vi ikke, hvor det ender. Går vi rundt i røg og os, det er ikke særlig sundt. Smerten gør os svage, og vi kan ikke finde rundt. Nu kan vi kun drømme os tilbage til vores eventyrlige liv, hvor lykken den var over os, og hvor ingen skulle slås. Vores smukke hjem, vores smukke by, nu er der kun verden på ny. Intet er som før, nej, intet er som før. Nu hvor lykken har lukket sin dør. Men måske en dag ser vi forbi, at alt er blevet gammelt og slidt, og lykken den kan gøre alting lykkeligt og nu ser vi frem til at hvile den vores lille menneskepige tilbage, så hun beviser, at det ikke var særlig smart at smide hende ud i julens fart. Vi gider ikke høre på mere pjat. Den lille menneskepige har vi ikke set i flere dage. Hun er væk og borte. Hvis Søren så går mod menneskeporten, så drop det dig heltesang. Næv mig, navn mig. Knæk spørger efter jer. Ja, så må vi ellers komme afsted. Det lød vigtigt. Kom så. Det kan ikke passe. Du kan ikke være væk. Kom så, Sup. Nu er det bare os tre. Vi skal nok klare det. Kan vi kun drømme os tilbage til vores eventyrlige liv, hvor lykken den var over os, og hvor ingen skulle slås. Vores smukke hjem, vores smukke by, nu er der kun verden på ny. Intet er som før, nej, intet er som før. Se mit værk, se min by, mærk mit uovertrufne ry. Jeg er sejrherren i dag, jeg fik alt det jeg ville have. Mine små statuetter, de slipper aldrig fri, de stakler. Men de kommer til at gøre mig så styrthamrende stinkende rig. Er hun derude, det lille menneskepar? Og vil hun ødelægge min magt, det lille skar?
Eller er hun borte over skov og sand? Og har hun fundet frem til menneskenes land? Nu er det mig, der bestemmer her. Jeg ejer byen, jeg har min egen her. Giver land i rum, ikke julet mere. For nu er det mig, som bestemmer her. De har sendt Gud efter os deres ondskabsfuldhed. Der var endelig. Vi må finde menneskebarnet. Hun er der over alle bjerge. Ja, hvad hvis hun ikke er? Hun kan ødelægge alt det, vi har opbygget. Jeg har en stor kontrakt her til jul på rigtig mange hævnisser. Det må ikke gå galt. Find hende og server mig hendes hoved på et sølvfad. Skal det være på et sølvfad? Det er jo bare en talemåde. Find hende! Nu løser vi den sidste sten. Ingen skal feje væk mine ben. For jeg sidder nu der godt her på toppen. Og jeg vil helst ikke ned. Jeg har skræknisser i hele riget, som fører mig til sejr. Men jeg slapper fast af, når jeg ved hvor meget menneskehed vejer. Er hun derude, det lille menneskebarn? Og vil hun ødelægge min magt, den lille skarn? Eller er hun borte over skov og sand? Og har hun fundet frem til menneskenes land? Nu er det mig, der bestemmer her. Jeg ejer byen, jeg har min egen her. Giver land i rum, ikke julet mere. For det er mig, som bestemmer her. Nej, hvad har du gjort? Mor, far, Fnuk og Nuller, I er her alle sammen. Og det er min skyld, det hele. Julia. Klinke? Er det... Hvor er jeg glad. Men hvordan kan det være, at du ikke er forstenet ligesom alle de andre? Jeg er ikke sikker, men jeg tror måske, jeg har en idé. Og hvad kan det være? Julia, se dig omkring. Du er den eneste, der ikke er forstenet. Udover skræknisserne. Og jeg ved, at jeg ikke er en skræknisse. Så det må betyde, at jeg er et menneske. Ligesom dig. Hvad? Men du... Jo, jeg er jo ikke sikker. Bare, jeg har heller aldrig rigtig følt mig så nisset. Men hvordan kan det være, at Knæk ikke har opdaget dig? Jeg så alle de andre blive forstenet, så jeg skyndte mig bare at lade som om. Men Julia, lige nu der tror jeg så, at vi har vigtige ting at tage os af. Ja, du har ret. Vi må afsted til havenisserne. Det er det eneste, der lige umiddelbart kan komme i tanke om, kan hjælpe os. Havenisserne? Kan de overhovedet noget? Jeg mener, de er vel forstenet ligesom alle andre? Kom nu bare. De har en bog, som vi kan bruge. Og Klinke, hvor er jeg glad for at se dig. I lige måde, Julia. Vent, jeg tabte min stav tidligere. Så fik jeg dig, menneskebarn. Det her, det er godt, det her. Rigtig godt. Slipper de i bøf? Nej, bare vent. Så snart jeg får afleveret dig til Knæk, så bliver jeg helt sikkert forfremmet. Du kommer med mig. Nej, du må ikke. Nu har jeg piger, nu har jeg magt. Nu får jeg noget at skulle have sagt. Nu giver jeg hende straks et knæk. Se, menneskepigen var slet ikke blevet væk. Herr Knæk. Ikke nu, Agnes. Jeg er ikke i humør. Men måske kan det her få dem i humør. Agnes, er det? Kan det virkelig være? Ja, det er det! Hvor er det fantastisk! Labilol, åbn op din gamle reol. Jeg kunne mærke, da jeg vågnede i dag, at i dag vil blive endnu en god dag. Du kommer til at fortryde det her. Så det tror du? Der er flere derude, som nok skal gøre det helt godt igen. Ja, hvis du tænker på dine stakkels hekser fra skoven, så kan du godt tro om igen. Dem har jeg fået styr på. Hvad har du gjort ved dem? Rolig. De skal nok overleve. Eller det gør de måske. Rolig, du kommer ikke til at sælge min familie og mine venner. Og hvem tror du skulle forhindre mig i det? Jeg siger ikke noget. Er bare rolig. Hun var alene, da jeg fandt hende. Hvad hvis der er lidt sandhed i det, hun siger? Jeg skal nok få det til at tale. Men det skal ikke så svært. Så se frem. Først så sørger du for, at min ven Fnuk bliver så snæt sig selv igen. Og hvorfor i alle nissernes verden skulle jeg dog gøre det? Fordi
fordi hun er min ven, og jeg savner hende. Og jeg bliver nødt til at se hende en sidste gang, inden det hele måske allerede er for sent. Agnes, hent denne nu. Men her er du nu sikker. Nu! Nu er det mig, der bestemmer her. Jeg ejer byen, jeg har min egen her. Jeg lader det rum bag ikke julet mere. For nu er det mig, mig, som bestemmer her. Hvor føles det godt at være bossen. Tiden kommer, nu skal vi afsted. Der er plads til alle, som gerne vil med. Farvel, kære hjem. Men vi tager ikke bære ham mere. Farvel, kære hjem. De fanger os og sælger os som julepynt af sten. Står i haver i regn og slud, men vi vil hellere danse rundt i sne. Havnisser, I må hjælpe mig. Du må ikke gøre os noget, vi beder dig. Nej, jeg vil ikke gøre noget ondt. Jeg har bare brug for jeres hjælp. Vi kan da ikke hjælpe. Vi kan ingenting. Vi er bare forsvarsløse, uduelige havenisser. Nej, det passer da overhovedet ikke. I er de eneste, der kan få os alle sammen ud af det her forfærdelige råd. Os? Ja, Julia talte med en magisk bog. Julia? Det var det menneskebarn, der satte ild til mig. Ikke kun det. Det er også hende, der har forstenet samtlige nissearter i hele landet. Men hvorfor er I så ikke forstenet? Jo, ser du, der må det være en enkelt fordel ved at være havenisse. I dette tilfælde viser det sig, at vi skal forstenes individuelt. Men må jeg godt få bogen? Der bliver vi desværre nødt til at skuffe dig. Tidstrollenes bog fra os, da vi blev opsøgt af Knæk. Vi har den ikke længere. Tidstrolene? Ved I så, hvor de har taget bogen hen? Desværre, unge dame. Vi kan ikke hjælpe dig. Vi bliver nødt til at gå. Men hvad med Herman? Ham lader vi stå. Vi kan ikke have ham med. Jeg tror, vi har grædt mest for os selv. Men afsked er hårdt, især det sidste farvel. Farvel, kære hjem. Ses vi igen, det er ikke til at sige. Men en ting er sikkert, vi kan ikke blive. Farvel, kære hjem. De fanger os og sælger os som julepynt af sten. Står i haver i regn og slud, men vi vil hellere danse rundt i sne. Har vi virkelig intet for mig, end at leve som en statue? Vi er trætte af når
Hvem er du? Shit! Du gav mig et chok. Du er en skræknisse. Ja, men hvad søger at sige til nogen, du har set mig her? Hvorfor? Jeg er nødt til at løbe. Det er et galehus, det her. Må jeg hyggeligt stikke sammen med jer, jeg er så nødt til at smutte. Ej, vent lige lidt. Hvorfor har du så travlt? Har du nogen efter dig? Hvad fed kommer til dig? Inden du går, kan du så ikke lige hjælpe mig? Så skal det gå hurtigt. Har du set en menneskepige et sted hos skræknisserne? Det må være hende Julia, du taler om. Ja, præcis. Du godeste. Så er vi på den igen? Jeg vidste, jeg ville få fat i dig. Men det er jo dig. Kravlenissen. Menneskebarnet, at du ikke stod og blandt dig udenom. I mennesker har lavet nok rav i den. Har du hele tiden vidst, at jeg var menneske? Hvis jeg siger det, siger du så stille? Ja, det lover jeg. Selvfølgelig vidste jeg, at du er menneske. Det kan alle da se. Så nu er det kun dig, som har kunne se det. Nå. Der kan man bare se. Almene nisser er heller ikke alt for kloge. For en kravlenisse er det tydeligt at se. Men hvorfor sagde du så ikke noget? Jeg troede da, at du er klar over, hvad du er. Nu må du have mig undskyld. Jeg skal have denne skræknisse med mig. Hun skal hjælpe mig med at trylle mine venner normale igen. Jeg har jo sagt, at jeg ikke hjælper dig. Men måske du kan hjælpe mig. Jeg skal bare få noget Julia. Nixon. Jeg så det hele fra min trætop. Menneskepigen, der puttede en elixir i gryden, så alle blev forvandlet til sten. Heldigvis var jeg så højt op i træet, at røgen ikke kunne nå derop. Men du bliver så nødt til at lade mig prøve. Havenisserne fortalte Julia om en magisk bog med besværgelser, der kan få det hele til at blive godt igen. Jeg skal bare lige have bogen fra tidstrollene. Tidstrollene? Den opgave kan du lige så godt droppe med det samme. Måske kan jeg hjælpe. Kan du? Ja, jeg tror, jeg ved, hvordan vi kommer til på tidstrollene. Super! Det lyder som en opgave for jer. I får til i morgen, og hvis der ikke er sket noget inden da, så kommer jeg efter dig igen, skræknisse. Mit navn er Bella. Muligt, men du er stadig en skræknisse, uanset hvor hjælpsom du forsøger at være. Mærk dig mine ord. I morgen er der bedring, ellers kommer jeg efter dig igen. Vil du virkelig hjælpe mig? Jo, altså, det var jo egentlig meningen, jeg ville smutte lige så snart, at kravlenissen var gået. Men du virker ret sikker i din sag, og jeg synes ikke rigtig, det knækker gang af. Helt okay. Så jeg vil godt forsøge. Tak. Men hvordan finder vi frem til tidstrollene? Det er ikke et spørgsmål om, hvordan vi finder frem til tidstrollene, men hvordan de finder os. Har de egentlig stadig den der gamle havenisse under forklædet? Ja, Herman kaldte de ham. Ja, han var den første i tidernes morgen, som var blevet forvandlet til havenisses sten, som vi kender ham i dag. Havenissen er passet godt på ham siden. Men hvad skal vi bruge ham til? Jo, altså, tidstrøllene har fået en lidt dårlig vane med at tisse over det hele, og desværre for havenisserne de som ret sjove at tisse op af. Ej, det er da virkelig tarveligt. Det er naturens gang, min ven. Anyways, hvis vi får luftet Herman lidt her, så er jeg sikker på, at tidstrøllene kommer ind længe. Tusind tak. Kom, vi gemmer os og se, hvad der sker. Ja. Så, har du din lille veninde. Jeg sørger for, at Knæk får besked om, at de er samlet. Nu er ikke noget med at lave nogle numre. Fnuk! Hvor er jeg glad for at se dig. Lige måde, Julia. Men hvad er der dog sket? Alle sammen er blevet til sten. Jeg ved det godt, og det er alt sammen min skyld. Men jeg skal nok få rettet op på det. Har du din tryllestav? Ja. Med julemanden! Godt! Tænk, at de ikke har taget staven fra mig. Fra dig. De tog min fra mig, da jeg kom herind. Så nu håber vi bare, at Klinke hun finder os. Klinke? Stol nu på mig, min ven. Men tror du, det går? Alt skal nok gå. Hvad skal vi gøre? Jeg har en plan, den slår ikke fejl. Du kan regne med mig. Klinke, hun er derude. Men hvad kan hun? Hun ved, hvad hun skal. Hvordan? Jeg fortalte hende, hvor hun skulle hen. Bare rolig, min ven. Se, hun kommer tilbage, og hun finder os snarest. Vi må ikke miste modet, for de regner med os, så vi kan ikke blive her.
jeg godt. Det hele er gået så stærkt. Jeg skal nok forklare alt. Men hvad med vores familie? Får vi dem nogensinde at se? Se, hun kommer tilbage, og hun finder os stærkest. Vi må ikke miste modet, for de regner med os, så vi kan ikke blive her. For vi kommer tilbage, og alt bliver som førhen. Vi får alle nisser tilbage, for de regner med os, så vi kan ikke blive her. Er det en havenisse? En havenisse? Ja, det er en havenisse. Jeg sagde jo, i dag ville blive en god dag. Jeg kunne dufte. Kom, vi tager med. De opdager aldrig, vi har taget ham. Ej, vent nu lige lidt. Er der ikke noget lidt lusk over det her? Hvad skulle det da være? Ja, vi står midt i havenissernes landsby. De er her ikke, men de har efterladt denne skønhed. De er nok flygtet. Stå helt stille. Hvad? En skræknisse. Men ikke kun det. Hvad har vi her? Et menneske! Hold afstand, tidstrold! Tidstrold? De var dog uforskammet. I er urintroglyditamer. Urintrold? Urintroglyditamer. Altså, tidstrold. Vi er ikke tidstrold. Det andet lyder bedre. Det er fuldstændig underordnet. Vi leder efter en magisk bog, og vi har hørt, at I har den her. Er bogen magisk? Det må være den her, du snakker om. Ja, præcis. Giv den her. Hvad vil vi så til gengæld? Vi skal selvfølgelig have noget for den. Hvad vil I gerne have? Vi har et yderst interessant forslag. Det kunne jo eksempelvis være denne fine sag. Herremand. Fabelagtigt navn, Herremand. Så det er en aftale. I får bogen, vi får Herremand. Nej, det kan vi altså ikke. Hvad laver du? Vi kan da ikke lade dem tage Herremand. Vil du have den bog eller ej? Normalvis kan man ikke have den tidstroldnisse. De må være meget interesserede i den her havenisse. Hvad vil de gøre med ham? Det ved jeg ikke, men han skal nok klare den. Okay. Godt. Så har vi en aftale. Perfekt. Her, tag jeres gamle bog. Jeg sagde jo, i dag ville blive en god dag. Ja, du duftede det. Kom, nu skal vi bare få noget Julia. Vent lidt. Jeg tager ikke med. Jeg hjælper med at få fat i bogen, og nu må du klare resten selv. Men hvor skal jeg finde hende henne? De har sikkert låst hende, du skal knække. Du skal bare følge stien der, så du ikke er i tvivl om, hvornår du er der. Hvor heldig kan man være? En forræder og en nisse. Sige her til engang. Du fluer et smæk. Klink, du skynder afsted. Jeg skal nok holde de her to i skak. Tror du virkelig selv, du kan stoppe os, inden vi slår dig ihjel, du forræder. Og kujon, en lille hilsen fra knæk. Tæmskam over vores slægt. Vi har vejet dig på vores slægtmærk engang. Du er ikke nok. Skygge af dig selv. Ventede du for længe, fik du opbrugt dit held for hjerte og smerte. Det rimer ganske let. For en tsunami af ondskab hersker her. Julen er borte og findes ikke mere. Har intet at skulle have sagt. Det er kun os, der har magt. For hvis du ikke vil fanges, skulle du have været på vagt. For helvede er løs i det vilde land. Og tronen sidder en mægtig mand. Nu din så forbi, til sten skal du blive. Du prøvede at flygte, du
bliver aldrig lykkelig. Kan du mærke det? Den smerte vi giver, skal vi blive ved, lille ven. Vi kun give det kønt. Det er ren tortur. Vi behandler dig som løve i bur. Husk man altid ligger som man har ringet. For en tsunami af ondskab hersker her. Julen er borte og findes ikke mere. Har intet at skulle have sagt. Det er kun os, der har magt. For hvis du ikke ville fanges, skulle have været på vagt. For helvede er løs i det lille land. For tronen sidder en mægtig mand. Med din tid forbi, til sten skal du blive. Du prøver at flygte, du bliver aldrig lykkelig. Nu ser det klart, hvilken side som har tabt. Hun er en pige, en menneskepige, og leder et land af store sko. For der er ikke kun et menneskebarn, men to. For en tsunami af ondskab hersker her. Julen er borte og findes ikke mere. Du har intet at skulle have sagt. Det er kun os, der har magt. For hvis du ikke ville fanges, skulle du have været på vagt. For helvede er løs i det lille land. På tronen sidder en mægtig mand. Men din tid forbi, til sten skal du blive. Du prøvede at flygte. Simsalabim på hver sit ben. Nu skal du leve et liv som sten. For helvede er løs i det lille land. På tronen sidder en mægtig mand. Men din tid forbi, til sten skal du blive. Du prøvede at flygte. Du bliver aldrig lykkelig. Du prøvede at flygte, men du bliver aldrig lykkelig. Ja, jeg hører dig klart og tydeligt, og du kan være helt rolig. Jeg har skaffet de 200 havenæs, du har bestilt. Hvad? Ja, selvfølgelig er de klar til, når juleland åbner. De kommer om 3 dage. Ja, du har mit ord. Ja, det er godt. Dejligt, herr Grisk. Ja, vi tales. Ja, farvel du. Hej. Agnes! Vil du sælge alle nisserne til en forlystelsespark? Hvem piper i bag? Nå, det er dig! Ja, dig kommer jeg nok ikke godt fra at sælge som havenisse. Men din lille ven derimod, at dig skal vi lige have forstenet igen. Du er jo penge værd. De kaldte. Agnes, det er du længere om. Nå, vi skal have ladet staldnisserne. Herr Grisk har ringet, og de venter efterhånden kun på os for at åbne det nye juleland. Så planen er fremskudt. Lad os alle nisserne med det samme. Ja, så gerne. Og husk vores lille nisse der. Ja, inden man kommer tilbage efter. Jeg sætter de andre i gang med at laste med det samme. Det flasker sig. Det kunne ikke være bedre. Og inden længe er rig. Julia, hvad gør vi? Jeg ved det ikke, Fnuk. Jamen, hvis du begynder at laste alle nisserne nu, jamen, så er vi jo på vej mod det nye juleland inden længe. Så må jeg jo komme og redde jer der. Jeg skal nok få rettet op på det. Psst. Hørte du det? Psst. Her. Og Klinke. Har I savnet mig? Det kan du lige tro. Jeg skynder at lukke os ud. Ja. Men jeg kunne altså ikke komme hen alene. Hvad mener du? Jeg fik hjælp af en venlig skræknisse. En skræknisse? Ja, hun hed Bella, og vi bliver så nødt til at redde hende. Hun afledte Knækstro Gimper, imens jeg løb. Vi skal nok redde hende. Men først må vi til Galanterup og få fat i den magiske bog. Den har jeg lige her. Bella hjælp mig med at finde den. Perfekt! Der er ikke et sekund at spilde. Ja, det er ikke næk. Hvad for nu? Nissernes. Blå? Jamen nissehuer skal der være, det bliver blå. Det bliver blå. Ja, okay.
Okay, ja, det bliver blå. Ja, det er godt. Farvel, Grisk. Ja. Så nu skal jeg så også til at male. Hvad i al? Man kan da heller ikke stole på nogen. Jeg skal nok få fat i dig, menneskepiger. Jeg forstår altså ikke, hvorfor hun ikke er kommet tilbage nu. Hun skal nok komme, Sub. Tag det roligt. Jamen, det er bare fordi, at ifølge mine beregninger i bogen og sådan noget, så burde hun have været her. Jeg kan ikke forstå. Jamen, hun kan da ikke gøre for, at det tager så lang tid. Undskyld mig, Sap. Sidder du og siger, du skal at jeg ikke trapper Julia op? Nå, jeg har tabt lige en maske. Så er vi her. Julia, kan det virkelig passe? Vores mandskepige. Selvfølgelig kommer du og redder os. Ja, vi skal i hvert fald gøre vores bedste. Her, Julia. Vi ved, du kan. Det bliver ikke det eneste, jeg skal bruge. Nej, selvfølgelig. Her, giv den gas. Vi skal være 2. 2? Ja, Klinke, vil du hjælpe mig? Det ved jeg altså ikke, om jeg kan. Selvfølgelig kan du det. En let nervøsitet rammer mig nu. Jeg kan klare det her, nu slår jeg ikke chancen i 2. Det er blot et par ord og en bevægelse, og der er venner omkring mig, som bakker mig op. Skulle menneskeligheden nu komme til sin ret? Måske er det ikke, om du er en eller et. Men der som du er det faktisk rigtig fedt. Snart skal vi se det med det igen. Min familie er skønne, Nulla min ven. Nu kan alt starte, livet helt som før. Men for et par nissemenneskepiger åbner en ny dør. Drager ud på nye eventyr. Min tid, den er kommet, og nu stikker jeg af. Måske kan jeg finde en vej til at vise, hvad jeg er værd. Ude på mit færd, Polarius Nifnugium. For sneen skal dale i alle lande. Vi hører endelig vinteren kalde. Nu kommer der mørkere nætter, men lysere tider. Kulden kommer, nu falder der sne. Varmen besejret af en menneskepige. Krystaller fra himlen, det smukkeste syn. Snifnuk, ram mig her. Snifnuk, ram mig her. Snifnuk, ram mig her. Snifnuk, ram mig her. For sneen skal dale i alle lande. Vi hører endelig vinteren kalde. Nu kommer der mørkere nætter, men lysere tider. Kulden det kommer, nu falder der sne. Varmen besejrer af en
historie vi fik fortalt. Vi brugte de magiske ord, vi lod det ske. Fordrevet er det onde af den uskyldige hvide sne. Julia. Mor. Far. Jeg troede aldrig, jeg skulle se jer igen. Klinke min egen. Ret ryggen. Så har menneskepigen reddet os alle sammen. For den forbandelse, hun selv var skyld i. Menneskepigerne. Er der 2? Er Fnuk også et menneske? Det er ikke mig bekendt. Nej, mor. Det er jeg. Du? Ja. Der kan man se Dr. Kogle. Det kunne være, at du lige skulle tjekke, hvem Klinkes far er. Klinkes far mødte jeg en eventyrlig julehat. En sød og rar. En halvnisse. En halvnisse? Ja, Klinke er halv nisse og halv menneske. For jeg har koldt. Hjælp mig! Hjælpe dig! Du kan da tro nej, det er en vatnæse! Nuller! Nu ikke så sentimental, vel? Jeg vidste, du ville klare det. Nå, hvordan var det at være til sten? Forfærdeligt! Man kunne stadig se og høre alt, hvad der skete. Man kunne bare ikke gøre noget. Og er så koldt. Her er skønt. Det er længe siden, det har sneet her i Gjellanderup. Og det får du ikke lov til at ødelægge. Dit usle, spinkle gnomvæsen. Her er du ikke velkommen. Bare vent, nisser. Jeg vender tilbage en dag. Herud! Hvem hulen var det? Bella, hvor er jeg glad for at se dig. I lige måde, min ven. Men hvad med kulden? Jeg kunne godt tage lidt kul nu. Var en god skræknes. Ja, okay. Og så tror jeg vist også, at vi har en jul, der skal holdes, hvis alle ellers føler, at de har tid til det. Det kan du lige tro. Ja, og ikke nok med det. Jeg tror, vi skal indstille ikke 1, men 2 til årets nisse. 2? Det må være på sin plads. De er trods alt mere nisser end de mennesker. Jeg kender i hvert fald ikke til andet. Jeg har levet hele mit liv som nisse. Jeg vidste det, I klarede det hele. Nu bliver alt som førhen, med tiden som vi kan dele. Nu har vi ikke kun en menneskepige, men 2. Bare vent til hele byen ser det. Nøj, hvor vil de glo. Her i byen har vi nogle ganske særlige regler. I brød dem, men rettede jeres fejl. Og det er det, som tæller. Vi holder alle regler. Vi hører, hvad I siger. Selvom vi er 2 helt almindelige